The Voice on. Med Chris og Heino. Vi har besøg i studiet af både Kim Greno og Uffe Buchardt. Modeeksperter med mere, skal der lige hilse og sige. Ja, i forbindelse med Dansk Fashion Awards. Det skal vi høre meget mere om. Men allerførst, så kunne jeg godt lige tænke mig, Uffe, du starter med lige at fortælle, hvem er Kim? Hvem Kim er? Jamen, Kim er jo, altså først er han højere end mig, så er han 7 år yngre end mig, ikke? Og det, altså, så er vi allerede godt i gang. Men Kim og jeg er min faste tro partner og følgesvend i vores firma, vores fælles firma. Kun professionelt. Ja, så vi er jo vi er lidt ligesom et sådan sølvbryllups ægtepar, vil jeg sige. Vi har kendt hinanden i lidt over et kobberbryllup, ikke? 12,5, siden 15 år. Så vi er sådan lidt et gammelt ægtepar ude i modeland. Men Kim, hvem er Uffe så? Jamen, Uffes øgenavn er farmor, så jeg ved ikke, om du synes, at det siger nok. Det lyder ikke særlig sejt, vel? Nej, men Uffe, han er sådan en meget patentlig type. Netop sådan lidt farmoragtig, og Uffe kan faktisk godt lide at hygge. Ikke? Det er meget hyggeligt at komme hjem til Uffe. Der er altid småkager, og særligt nogen, der hedder Bastogne-kik, som Uffe han har ret. Og dem har han altid på lager. Jeg er altid sådan en, alt er tomt hjemme hos mig. Jeg har aldrig noget køleskab. Men man kommer hjem til farmor, så er der altid lidt. Jamen, så må jeg også afsløre Kims øgenavn. Det er Puk, og det er faktisk en standerlampe fra IKEA, som ligner ham helt vildt meget, og derfor så har Kim hed Puk i mange år. Vi skal lige høre, Medina, hun er jo vært på det her show. Hvordan kan det være, at det lige blev hende? Jamen, vi synes faktisk i år, synes vi ikke, det var så svært et valg, fordi både så synes vi, hun er en guddommelig sangerinde og ser super godt ud, og så er hun jo altså også et stilikon. Vi synes faktisk begge to, at hun har en, altså hun klæder sig vildt cool og går også ind for dansk mode og sådan noget, så det var egentlig ret oplagt. Sidst var det Christiane Schaumburg-Müller, hun er jo lige så fantastisk, kan man sige, men vi skal jo finde en ny værtinde hvert år, og Kim og jeg, vi er på scenen, og vi er jo to mænd, og vi har altså brug for en, der kan have nogle cool kjoler på. Så det er altid en pige, og vi er rigtig, rigtig glade for, det hende. Man hører altid om, hvad man skal gå med osv., det er jo I blandt andet eksperter i. Men vi kan også godt tænke os at høre, hvad man ikke skal gå i her til sommer. Og i den forbindelse, der er Lasse spurgt på Facebook, hey dreng, den der med sokkerne op over, altså med bukserne ned i sokkerne, hvad skete der for det, og er det ude nu? Ja, det er ude. Vi har også brugt det, og vi har også brugt det på i showregi, altså simpelthen stylet med det på den måde. Jeg tror generelt, måske det bliver for dyrt i strømper. Ja, måske. Det er også meget grimt, var det ikke? Det er meget sjovt. Det giver sådan lidt mere sport til, hvis looket bliver lidt for formelt, ikke, så er det jo en måde ligesom at gøre det sådan lidt skævt og mere sporty. Altså, hvis man tager en badminton-catcher i hånden, så er man også sporty, men det ser også dumt ud. Det ser rigtig dumt ud. Hvis man står med jakkesæt og strømper op ved alderet, og præsten spørger pigen, om hun tager ham der, så hun kigger op og ned ham med pænt jakkesæt, og så hvide strømper op over jer, så er jeg kvælt ved at gifte. Hvis det var tilfældet, ikke, så er det mere den anden vej. Hold kæft, jeg har set mange grimme brude. Hold kæft, der er mange grimme brude, mand. Det er jo sindssygt. Det er også deres kjoler. Er det ikke pigerne, det er kjolerne. Så I den der Amalis? Nej, den så jeg aldrig. Au, min arm. Men var den ikke så hvid, at den var blå egentlig i virkeligheden? Jo. Men samtlige af gæsterne havde også solbriller på, fordi at den var så billig, så de havde lige advaret, at stoffet ville på en eller anden måde godt kunne lave noget øjenskader, tror jeg. Ja, Dennis, han spørger lige her på Facebook, hvad siger tidens mode om de lækre buffaloes, som jeg går rundt med lige i øjeblikket? Altså, det er jo rigtig sjovt spørgsmål. Buffaloes er måske på vej tilbage. Vi er faktisk ret sikre på, at det er tilbage. Altså, der er rigtig mange, der begynder at snakke om det. Og den der præ-90'er mode, altså lige på grænsen mellem 80'erne og 90'erne, så, hvor jeg selv havde min storhedstid, vil jeg også af det. Uwe har jo altid haft et lille kompleks med det der med, at han er mindre end mig. Det er et stort kompleks, faktisk. I 94, der havde du et par tower. Ja, men altså tower buffalo er faktisk så høje her. Og så bukser nedover, ikke? The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.